Så sagde jeg lige at tegne lidt på vores pigepunkt, på kofter, tænker lidt. Det andet, jeg lagde op. Nogenlunde sådan her. To lag her. Og så laver vi et hvidt kryds ned her, så den ikke bliver i åbningen, men så den bliver der. Og så nogle snorhuller, to snorhuller, vi kan lige binde sammen. Hvis I lægger mærke til ærmerne, så er der en lille bitte slis i ærmerne, for sikkerheds skyld. Fronten bagpå. En lille slis her. Stadig en lille slis i ærmerne her. Ikke ret meget, bare en lille slis. Og så vores logo på om bryggen. Jeg har ikke nok tænkt mig at lave Dannebrog om bryggen også. Men så tror jeg bare, at det bliver for meget Dannebrog og ting og sager. Så jeg tror, at Dannebrog om på den side der, og så måske vores logo om bryggen. Og så skal den jo gå til, hvis I har hofterne, altså der hvor benpanseret det begynder. Og så en lille smule under. Det skal ikke være sådan nogen, der går ned til knæerne eller noget som helst. De skal gå lige, de dækker skridtet. Tissemanden, lige går ned til tissemanden, og det gør numsen. Det er det eneste. Så krop bliver de. Så de bliver gode. Logo, det bliver nok lidt større. Jeg ved det ikke helt. Det skal jeg lige finde ud af, hvor stor logo det skal være. Det er en god værd at lave. Men hvad siger I? Er det jer, der skal med? Synes I, det er en god idé? Eller har I andre idéer? Så lige skriv. Hej. Så inden jeg lige holder, så vil jeg lige sige, at det bliver maskinesygt. Det bliver ikke håndsygt. Det bliver sygt på maskinen. Det hele. Det var sådan, jeg ved det.